Velkommen til Claus Holms kokkeskole. Det er også korps. Vi laver mad til dig, fordi vi synes, det er skide sjovt, og vi vil gerne give dig inspiration. Og i dag, der laver vi en ny form for frikadeller. Og så vil der være en kvikmand eller kvinde derude og siger, ej, det er ikke frikadeller, men det bestemmer jeg. Og det her, det er, jeg tager handsker på. Fordi dernede, der har jeg jo ganske almindeligt hakket flæskefars. Så har jeg taget en avocado, sådan en god moden en, og lige revet ned i. Og så nogle små, fine ærter. Så tænder vi på dej, og så kører vi op her. Sådan. Og lidt mere, lidt mere. Sådan der. Giver vi lidt vindukanolie, sådan lidt neutral smag. Sådan. Og så giver vi lige lidt løgpulver her. Den får også en lille smule spidskommen. Det er sådan noget, jeg godt kan lide. Og den skal der også have noget salt. Og den skal lige have et dask peber og et dvask tabasco. Og så er vi stået af. Vi har ingen æg i, vi har ingen havregryn i, vi har ikke noget mælk i. Til gengæld har vi masser af smag i, og man kan sige, det her, det kan jo bare være sådan en alternativ til frikadellen. En inspirationsdelle, ikke? Ned til en glasskål her, og så skal jeg simpelthen bare ældes godt rundt. Så det er godt lige at få det ældet rigtig igennem. Og det gør man faktisk bedst med sådan nogle dejlige fingre, de sidder lige for enden af armen. Og så kan man sige, den bliver sådan lidt blød af, at man bruger den her avocado at komme ind i. Og så i stedet for at lave dem med frikadelleform, så har jeg simpelthen forestillet mig, at vi lige tager dem op sådan her. Og så ruller vi dem. Så vi laver dem som sådan nogle små dråber. Sådan der rundt og ruller, ruller rundt. Og så lige ned i håndfladen der. Se, den bliver meget bedre. Man kan øve sig at gøre mester. Vi ruller rundt her, og så kører vi ned i håndfladen. Så den bliver sådan lidt spids. Prøv at se der. Hold nu op. La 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 la. Og se, altså på sådan her, så det er sådan, man gør. Man inspireres. Man kan også putte solsøj, tomat i og feta og ting og sager. Men det her med at putte lidt avocado og lidt ærter i og ting og sager. Og ungerne tænker, nej, hvad er der at lave, mor? Ja, jeg har lavet grøntsagsfrikadeller. Så bliver de glade. Så står de næsten og passer sig selv. Og så vender vi den forsigtigt her. Det går i dufter og ser lækkert ud. Jeg tror, det smager rigtig godt. Lidt ekstra her. Sådan. Så har jeg taget lidt skyr. Du kan også bruge creme fraise, hvis du er træt af skyr. Og så har jeg det her. Ej, var relish. Det er sådan en peberfrugt med aubergine. Medium stærkt. Sådan et par skefulde ned i her. Så har man jo verdens nemmeste sovs. Så kan man godt lige give lidt tabasco, for ellers bliver det sgu lidt. Jeg må godt rive lidt. Bortset hvis man har nogle unger, så skal man måske lige passe på. Så får man igen lidt løgpulver her. For at bruge det samme, som vi har over dellerne. Så man ligesom siger, nej, det smager lidt peber der. Det er ikke peber, det er spidskommen, kan sådan. Og så har jeg lidt salt. Og så rører vi rundt. Sådan der. Og så kan man putte sådan en her. Sådan der. Og så er det den ene side. Prøv at se der. Og vi skal lige hele tiden holde øje med det her. Og hvis du ikke har tid, og du får stress af det her, ikke? Så når du bruger det af på den her måde, så kan du bare banke dem ind i ovnen. Det er bare derinde i 10 minutter. Det er dejligt. Prøv at se nu her. Det her er revne gulerødder ude fra Søgeri. Det giver dig både tid, sparer penge og madspild og alt muligt. Du knalder lige dem op i en skål. Så knalder du også lige det her op i en skål. Sådan der. Lidt salt på. Lidt peber. En lille smule citronolie. Og lidt æbleeddike. Du kan også bare bruge en almindelig citron, hvis du har lyst til det. Men så er der sådan lidt bid i det, og så hernede, lige stille og roligt, så har vi verdens lækreste og lynhurtige, super nemme, fantastiske råkost. Og det her, det bliver godt. Det her, det er sådan, det kan jeg huske, når jeg var lille, der fik vi råkostsalat derhjemme. Med masser af grøntsager. Og så egentlig forskellige skåle. Sådan der. Og så slukker vi. Små stegte halvfrække frikadeller med et skud salt og et skud kærlighed. Dem der, dem får du. Resten tager jeg.